5 dage efter operationen var jeg indkaldt til en samtale for at få svar på vævsprøverne. Dan gjorde, hvad han kunne for ikke at være nervøs. Freja havde selv bedt om at komme med. Den der, Lotte, den har vi fjernet. Var det så kraft? Faktisk ikke. Vævsprøverne viser, at det er et lavgradsgliom. Og som I kan se, så har vi fjernet det meste, så du burde have en relativ god prognose. Men resten bliver det desværre ikke. En hjernetumor sender tentakler ud i alle retninger, så den kommer ofte igen. Derfor skal du gå til kontrol med jævne mellemrum. Altså fordi det kan udvikle sig til kræft. Det er altså noget, jeg kan dø af. Med den viden og erfaring, vi har i øjeblikket, kan vi sige, at mere end halvdelen lever mere end 10 år. Du kan leve mange år jo. Men det kan også være mindre. Ja. Og I skal vide, at når vi fjerner sådan en vandlød fra din hjerne, så undgår vi ikke, at der følger andet med. Så du kan forvente en større eller mindre funktionsnedsættelse. Altså som I hvad? Som I hvad? Synlighed eller hvad? Ja. Syn, tale, empati, førlighed. Vi får se. Men I skal forberede jer på, at jeres liv kommer til at blive anderledes. Væsentligt anderledes.